Hej YouTube. Ja, som sagt, der kan I se her herhjemme på YouTube. Og det er min nye profil, det her er Simon Møller Rasmussen. Og det er en ny profil, jeg har lavet inde på YouTube, hvor det er, at jeg kun gamer. Og den bliver rigtig aktuel, når jeg først får min gamer. Jeg har allerede lagt en video ind, hvor der er, jeg snakker om den nye profil her på den gamle profil, Manne2105. I kan for eksempel finde den ved at skrive Garry's Mod fyrværkeri. Hvorfor kan den ikke det? Garry's Mod fyrværkeri. Ja, så ligger den faktisk øverst her blandt alle dem, der også har lavet nogle videoer med fyrværkeri. Det synes jeg faktisk, det er rimelig nice, at den ligger nummer 1. Hej. Der er jeg med mine venner. Og det er Manne2105, eller 2508, men sorry. Ja. Ja. Jeg har oplevet en mere end den. Ja, men det er den skal I huske at se den her kanal selvfølgelig stadigvæk. Det vil jeg være rigtig glad for, hvis I stadigvæk gider se den. Selvfølgelig vil jeg det. Der lægger jeg stadigvæk videoer ud. Men jeg har allerede lavet nogle videoer, hvor jeg også fortæller om, jeg kan ikke huske, jo det der, sørg for ventetid med Game Time, White Simon. Hvor jeg fortæller om, at jeg er lidt langsom med at lave det der, hvor det er gamer. Fordi det har jeg også sagt i en andre video, det kan jeg ikke huske. Men jo, nyhed, hvor det jeg vil sige, at jeg begynder at vise, hvor det er gamer. Ja, så jeg lavet med som jeg gav småt, fordi jeg synes, det var meget sjovt. Det synes jeg også stadigvæk, men jeg måske løbet lidt sur, det ved jeg ikke. Ja. Men husk hele tiden at se den her kanal også. Men husk nu, please også at se den nye her. Den her Simon Rasmussen hedder kanalen. Jeg mener faktisk allerede, at prøv at vente, jeg logger lige ind på den gamle Manne2108. Det gør jeg lige. Hej igen. Så kan I se her, så er jeg logget ind med Manne2508 her. Og det er jo den gamle profil her, hvor det er, jeg har alle dem her. Hvor det er, jeg laver alle de her videoer her. Ja. Som sagt, jeg har lavet en ny profil der med gamer. Måske kan jeg lige finde den her, det ved jeg ikke. Der står nok, at det er, jeg har... Står det ikke noget sted? Mine abonnementer. Det er måske bare, hvad jeg har abonneret på. Ja, det er det. Ja. Ja, det er det bare. Det er dem her, der var det mest populære. Det er eller sådan. Ja. Men den der nye profil der med Simon Møller Rasmussen, den er ikke rigtig sådan aktuel nu. Man kan ikke rigtig sådan finde den. Ja. Andre kanaler.
Abonnerer jeg egentlig ikke? Hvorfor er der kun 4? Der står når jeg har 6. Men og jeg abonnerer på den gamle. Hvis I ikke tror på mig, så kan I lige se det. Jeg logger ind på den gamle. Og så kan I se her, jeg igen logger ind på den gamle. Og der abonnerer jeg altså på genudse kanal. Jeg ved altså, jeg abonnerer. Kan man ikke se? Hvad sker der? Ja, det er maskinen. Der, Manny1205. Dem abonnerer jeg. Det er jo min egen også. Og den abonnerer jeg på. Og der kan jeg afmelde. Og så kan jeg abonnere. Og det har jeg i hvert fald gjort nu. Er vi enige om det? Nu abonnerer jeg. I hvert fald. Ja. Det var mærkeligt. Nå, men husk nu, når den bliver aktuel, den her nye kanal, så husk at se den. Hvor det er gamer. Og så husk stadigvæk at se den her kanal, Manny1208, hvor det er, jeg bare laver alle mulige videoer. Ja. Jeg prøver lige at se, om den nu har fattet ind på Manny1208, at Simon Rasmussen, altså den her nye kanal, at den har abonneret på den. Det prøver jeg lige at gå ind og tjekke, om den har det. Vi ser, at vi er inde på min kanal nu her igen. Her. Og vi trykker abonnenter. Og den har stadigvæk kun fattet, det er dem der abonnerer på mig. Og det er det jo ikke. Hvad så, fordi jeg også synes, jeg godt om den video. Hej. Så må man da kunne se, at der godt kan lide den. No. Men ja, jeg har jo lavet mange videoer på den her Manny1205. Ja. Jeg har lært noget med 41. Jeg tror 41 videoer. Faktisk 42, fordi der er en af videoerne, der åbenbart ikke lige har fattet, at den er kommet. Jeg kan lige prøve at slå den til, hvis jeg kan. Nå, okay, den er åbenbart ikke lige kommet ind. Men det var bare en anden video, jeg egentlig har lagt ind, men det har jeg åbenbart ikke alligevel. Men den nye kanal der, Simon Rasmussen, med Game Time Simon, den bliver aktuel på den anden tidspunkt. Og den skal I abonnere på, ligesom I gør på Manny1208. Jeg vil stadigvæk lave videoen på den her, og det vil jeg også med den nye, kun hvor jeg gamer. Og ja, når den nu bliver aktuel, den nye kanal, så bliver den også nem at finde. Ja, så ja. Det er jo meget godt. Ikke? Men vi ses. Hej YouTube!